Den russiske maler Kandinsky har i sin beskrivelse af abstrakt kunst formuleret, at et kunstværk skal være drevet frem af en indre nødvendighed. Hvad er den indre nødvendighed i din kunst? Altså den indre nødvendighed er øhm, hele udgangspunktet for at, at lave kunst øh, og for at skabe. Det er jo sådan en en større balance på vægtskolen, fordi der er så mange aspekter i øh, det, det skal kunne. Altså, det skal jo, det, for det ligesom er ligesom troværdigt for mig, for, for det er et værk. Det, du nu skal høre, er en samtale med kunstneren Malene Landgren, som lige nu kan opleves på Traphold Kunstmuseum hvor hun er udstillingsaktuel med Flow of Change. En udstilling, der kører frem til den 19. november 2023. Malene, vil du ikke starte med at præsentere dig selv? Jeg er jo Malene, uddannet billedkunstner ved Akademiet i København. Før jeg kom på akademiet, der lavede jeg både musik og dans og teater. Jeg har lavet meget gadeteater. Og, og lige før jeg kom ind på akademiet, også noget, der nærmede sig sådan performance formatet. Og jeg har været gedehyrte i de franske alber. Det synes jeg er vildt spændende. Gedehyrte og gadeteater. Er det noget, du tager dig med dig i det, du gør nu? Den drivkraft, der er i for eksempel en performance? Ja, altså jeg synes, at jeg på mange måder har tilstræbt øjeblikket, altså den der sådan, det der øjeblik, som der også er, når man laver gadetater for eksempel, den direktehed, der er i forhold til respons, eller i forhold til at være i øjeblikket, altså det, der sker, den der sådan form for betaling ved kasse 1. Altså i meget af de malerier, jeg har lavet og arbejdet med undervejs, der har jeg også arbejdet meget med den der gestik, altså det aftryk, man laver nu og her, som man reagerer på som noget, en form for et tidsmæssigt øjeblik, hvor man genkender et aftryk eller en bevægelse fra mennesket bag maleriet, kan man sige. Altså, at der er en tilstedeværelse. At det ikke bare er overflade og format og formalisme eller stil. At man gør opmærksom på et øjeblik, men også hele tiden gør opmærksom på det, som kun maleri kan, altså, som ikke kan udtrykkes med andet end maleri, som er den her sådan maling, der ligger på fladen. Det tænker jeg også, at din udstilling her på Trapholdt, Flow of Chains, er et ret godt eksempel på, hvordan at du flytter det her nærvær, og altså helt konkret formgivningen fra maleriet ud i rummet. Du har jo de her figurer, som går igen og som træder ud som 3D-former i selve rummet, og så har du maleriets flade, så det synes jeg er interessant i forhold til det, du beskriver, at tage nærværet fra, fra, det, der er så performativt, som for eksempel en teaterforestilling eller en gadeperformance. Og så tage det nærvær og undersøge, hvordan du kan bruge det i maleriet. Så hvis man skulle indkapsle, hvad består din kreative drivkraft af? Hvordan vil du indkapsle den? Det er en nødig proces. Altså et afsæt. Og så er man allerede på vej videre drevet af en eller anden form for intuition eller en fornemmelse af, at der er et potentiale forude, noget man gerne vil nærme sig, noget man gerne vil lave. Altså man, vi er jo inde i den kunstneriske proces, der handler om at etablere en ny situation, en ny indgang til et, et kunstværk eller en, et projekt. Så den der sådan, fornemmelse af, at der er et potentiale, først og fremmest, altså som noget, der interesserer mig lige nu, noget, der rører mig med en eller anden forestilling om, at hvis det rører mig, så rører det måske også nogle andre. De her vigtige komponenter, som du nævner, er det noget, du ved på forhånd, eller er det noget, som også opstår i processen undervejs? Det er nok vigtigt. Fordi at det er også altså, altså, en grund til at, ligesom at blive ved med maleriet for mig, det er jo også, at det giver mig noget, som jeg ikke vidste. Maleriet kan igen og igen overraske mig, men jeg synes også, at det er vigtigt at sige, at i hele min arbejdsproces, så gør jeg mig også umage med at prøve at udvide rummet, i stedet for at indsnævre det. Jeg prøver altså igen og igen at være sådan Fordomsfri i forhold til, hvordan det skal kunne lade sig gøre, eller hvad det skal kunne. Dit kunstneriske udtryk kendetegnes ved, at du forener den her abstraktion med konkret kunsten. Og så kunne jeg godt tænke mig at spørge dig, er det forkert tolket, at det er et opgør med mimesis-begrebet, mimesis-begrebet, som skal forstås som den her efterligning af den ydre verden? Hvordan ser du din kunst? Hvad er det, du mimer? Det er jo ikke naturalistisk kunst. Jeg er jo et produkt af min Altså min tid og hele den der modernistiske tradition har jo været så fyldsgørende, eller den har, det, det, har fyldt så meget i, i, min uddannelse. Altså det, jeg ligesom har fået ud af at, ligesom at kode det der udtryk ned til noget formalistisk sprog, det har været fordi, det så bliver så tydeligt, når man ligesom gør noget andet. Hvad er det andet? Når du siger, når, når man gør noget andet? Ja, det er, når man, altså, når man bryder formen. Altså, når man, når man bryder den der sådan, stilart, som alle folk synes, de kender eller har en mening om. Når man så gør noget andet, når man åbner fladen, eller når man... Altså, der er sådan nogle altså forskellige ting altså, i det der maleriske sprog, der gør, at det bliver tydeligt at se, at man prøver at bryde ud af den faste forestilling. Og så, som du selv siger, altså, altså hele den her sådan, måde at, at, at ligesom at udelukke det naturalistiske. Øh, så det handlede jo om at udelukke den forestilling, samfundet havde om, hvad kunst var. Altså for ligesom at gå ind og, og, og bryde med det, blev man nødt til at opfinde et helt nyt sprog, som øh, blev det her geometriske og alle mulige andre øh, ting, som ikke havde noget at gøre med at afbilde virkeligheden sådan på den måde, man kendte til, men prøvede at bygge en ny virkelighed op med et nyt sprog. Alt bliver jo konventionelt på et tidspunkt, eller klassisk, eller sådan et eller andet, og så bliver det bare til en stiløvelse. Den her tid, du beskriver med modernismen, og jeg tænker også at konkret, kunsten vokser ud af det her behov for at skabe nogle, nogle grundformer, som kan betragtes som objektive og universelle. Hvordan betragter du de her geometriske former, som, som også går igen i din kunst? Altså de her grundformer? Det, det synes jeg faktisk ikke er interessant. Altså jeg synes, det er interessant, det er farverne. Og det er farverne, der er det, altså, der er det universelle for mig. Det universelle sprog. Øh, fordi at det er, Og så volumen selvfølgelig. Altså det proportionelle. Øh, altså måden, man ligesom... Altså at de her sådan, farver, som sådan følelsesmæssigt vokabular, øh, går ind og, og, og manifesterer øh, nogle problematikker. Er de selvstændige farverne? eller er de relationelle? Jamen, de er, jo, de er jo totalt relationelle. Men og så i virkeligheden altså, altså så handler det ikke om farverne som selvstændige ting, men om farver op imod hinanden. Altså det handler i dybest set om lys og mørke, varme og kulde og så hvordan tingene reagerer i forhold til hinanden og træder frem og tilbage i forhold til hinanden. Når du står over for maleriet, er det et samarbejde? Altså er der dig, og så er der maleriet? Maleriet starter jo måske før jeg starter med at male, men måske altså ligesom prøver at starte, som om jeg startede fra nul, for at se, hvordan det så ser ud. Hvordan ser det ud, når det er forestillingsløst? Hvad kunne et forestillingsløst maleri være? Det er ikke noget særligt. Det er bare det, er det, der sker inde i hovedet, mens man gør det. Det er det, man prøver at frisætte sig for regler eller for retning. Altså, det er jo ikke sikkert, at sandheden findes til højre. Den kan jo lige så godt findes til venstre. Hvordan kommer man hen til det, der ligesom øh, ligner det, man ledte efter? Jo, altså uden at vide, så man ikke vidste, hvordan det så ud. Det er meget abstrakt. Ja, det er sådan helt buddhistisk. <laughs> <Ja>. <laughs> Hvad tænker du om sindbuddhismen med det her med, at, at værket skal tømmes for indhold, men det er også menneskets sind, der skal tømmes for indhold? Med mange af de installationer og rum, jeg har beskæftiget mig med, der holder jeg meget af tanken om, at jeg på en måde, altså i og med, at jeg etablerer rummet, så udelukker jeg selvfølgelig en masse, men jeg gør også plads til noget nyt. Dette kunstnerinterview er blevet til på Traphold Kunstmuseum. Bag denne optagelse er lyddesigner Jules Sylvest og kunsthistoriker Vira Brøndum. Tak fordi du lyttede med.